Diablo. Hele Sydfyns Radio. Godmorgen og velkommen til en ny dag. Og så har vi fået besøg her ved morgenbordet. Nu skal det nemlig handle om et navn, som jeg tror rigtig mange Diablo-lyttere nok kender i fornavnet i forvejen, og det er Scooter Martin. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og jeg ved jo, du har dårlig tid til at være. Du åbnede en ny forretning på Mølmoksvej 159 her i mandags, og det er gået fantastisk. Det må man sige. Svendborgenserne har taget rigtig super godt imod mig, så det er dejligt. For folk, der ikke lige kender til Scooter Martin, udover man måske har hørt navnet, hvad er det, du gør der i? Scooter Martin er en specialist, knaller scooter, kabineskooter, cykel, ja, alt hvad familien egentlig har af køretøjer, og fra dæk til biler ned efter, det hurrerer vi lidt i. Og det er jo ikke noget chok, at du selv hedder Martin. Scooter Martin, det er jo et navn, som hænger rigtig godt. Hvor mange år har du egentlig brugt det? Navnet startede i 2012, og jeg tog selv navnet, fordi på Langeland, der har langelænderne lidt mere. Jeg er ikke selv langelænder, jeg er gift med en langelænder, men man får jo sådan lidt et øgenavn hurtigt. Jeg valgte bare mit eget. Så det vil sige, at de kaldte dig Scooter Martin i forvejen, så kunne de godt selv bruge det, når det var sådan. Ja, sådan kan man godt sige det. Men og så dørene op til en forretning, der sælger ja, både kabineskuter og cykler og almindelige skuter og knallerter og så videre. Det er jo noget af en mundfuld. Det er gået godt her fra starten. Hvem er det, der kommer på besøg på Mølmoksvej 159? Jamen, det er jo alle lige fra de 15-16-årige, der mangler den første scooter og en cykel til mor eller til bedstemor, eller et løbehjul til de unge, som synes, det er spændende, elløbehjul, eller en kabineskuter som bil nummer to, eller en, der har været så uheldig og ikke måtte køre bil mere, men stadigvæk vil være mobil. Og en af de ting, jeg ved, har været sådan lidt anderledes ved at komme til Svendborg, at du sælger mange flere cykler, end du gjorde tidligere på Langeland, ikke? Det må man sige. Der er sket et væsentligt hop opad, så det er jo dejligt. Det er jo dejligt at kunne få nogle cykler ud af butikken, som man ikke har kunnet på samme måde på Langeland. Så det er jo, men Svendborg er jo en cykelby også, så hvorfor ikke? Men så er der jo også elcyklerne, og de bliver mere og mere populære. Der spænder priserne jo vidt, og der er det noget med, at det er også et marked, du ser kæmpe vækst i her i den nære fremtid, ikke? Helt sikkert, altså, og især på seniorsiden, hvis man kan sige det sådan, eller på siden, hvor folk gerne vil have tre hjul under sig, der har jeg jo min seniorcykel, som er med to baghjul og et forhjul, og så har jeg ladcyklen, som er Christiania-lignende med to forhjul og et baghjul og et ladpose, der kan være fire børn i. Dem har jeg meget stor, men det har jeg hele tiden haft, men det er klart, at Svendborg, som sagt, som jeg sagde før, jeg har jo fornemmelsen af, at det er meget større cykelby, end Langeland er. Så det der kom godt gang i os. Så det er dejligt. Altså, det er dejligt, når man har knoklet for at få det her op at stå lige sådan i januar, starten af januar, så til i dag, at det blev taget så godt imod. Det havde jeg aldrig drømt om. Og nu bor jeg jo på Mølmoksvej, så jeg går faktisk forbi din forretning hver eneste dag på vej hjem. Og jeg vil sige, noget af det, der springer først i øjnene, det er de her mange kabineskutere. Og hvad er en kabineskuter? Ja, nogen kender dem måske fra thailandske ferier som tuk-tukker, men vi skal høre meget mere om, hvad de egentlig kan, de her kabineskutere, om et øjeblik. Inden da er der mere den gode morgenmusik. Nu er klokken blevet 19 minutter i 10. Her er Burhan G. og Carl William. Det her er Samme Vej. Og på Samme Vej, så bor vi jo på Samme Vej nu, Martin. Du er på Mølmoksvej. Ja, det gør vi. Du er flyttet ind i Mølmoksvej nummer 159. Det er der, hvor der også er et solarie, og der også er en lille kiosk, og du bor derimellem. Og man har sikkert lagt mærke til det, fordi her de sidste par dage har du jo altså haft kabineskuterne stående udenfor. En kabineskuter, jamen det er jo sådan et vidt begreb. De kabineskuter, du sælger i dag, det er ret langt fra det, som folk har set i Thailand med sådan en tuk-tuk, ikke? Jo, altså en kabineskuter, hvis vi starter ved tuk-tukken, for det er jo stadigvæk et meget populært køretøj, Piaggio Ape. Det er jo en benzinmotor med 3 eller 4 gear, alt efter om det er en 30 eller en 45, og den kan køre 30 eller 45. Den larmer som et ondt år, og den forurener som en skorsten, men de kører pragtfuldt. Der er god plads i dem til det om bag ladet. Der er ikke ret meget plads ind i kabinen, og som sagt, så oser de. Ja. En elscooter er noget helt andet. Hastigheden er den samme, 30 eller 45. Kubikmeterne er altså de samme i ladet, hvis man tager en ladelse, men de larmer jo ikke.
de forurener ikke, og så koster de cirka et sted mellem 3 og 6 øre per kilometer køre i. Så det økonomiske spektrum, det er rigtig stort. Samtidig med, så er det jo en hvad kan man kalde det, en håndsoprækning til de mennesker, som har haft bil i mange, mange, mange år, og som mister deres kørekort, enten på grund af, at de ikke må køre bil, fordi de har... At de bliver for gamle, måske? Ja, eller lægen siger, at du må ikke være færdig så hurtigt ude i trafikken, men så giver han dem lov til at få en 30 scooter. Altså, og så får de som regel sådan en. Eller... familien mangler en bil nummer 2, fordi man må være 2 i alle mine kabinescootere i dag, der er nummerplader på. Så du må hente dine børn i skolen, og du må have kæresten på bagsædet, og det har vi egentlig også nogle gange lidt sjovt ud af. Så. Men altså, sådan en kabinescooter, altså, den er jo ret hurtig. Vi har jo selv sådan en her på Diablo. Men jeg tænker, jeg synes, at jeg har flere og flere af dem. Bliver det bare mere og mere populære, eller? Ja, det altså min erfaring, det er, at alt i el, på elscooter og kabinescooter og løbehjul og sådan noget, det får bare elcykler, det får et hak mere opad ude i fremtiden, da de forskellige regeringer rundt omkring i verden gerne vil have, at vi går over til el. Og der er ingen tvivl om, at om 10 år, så tror jeg, at benzinscooteren er helt død, og så er alt i el. Altså, det tror jeg, men... Jeg har jo altså stadigvæk sådan en af de her rigtig sorte scooter. Jeg er ikke stolt ved det, kan jeg godt sige, men den kommer altså lige til at køre et par år endnu. Og når man har sådan en ligesom mig, så skal den jo en gang imellem lige fixes. Og der er også her, Scooter Martin kommer ind i billedet. Det kan du høre mere om et øjeblik. Fordi reparationer, det er jo også noget, du i den grad tager af. Men inden da er det god musik, der er klar fra Mika. Her er Blame It On The Girls. Den er 13 minutter i 10. Og her til morgen har vi besøg i studiet. Det handler om Scooter Martin, der jo altså her i mandags åbnede ny forretning på Mølmoksvej nummer 159. Og som jeg startede med at sige, så er det jo, altså det var dårlig tid til at være her, fordi det er gået fantastisk her de første dage, ikke? Det må man sige. Altså, vi ligger næsten vandret i luften fra klokken 8 om morgenen til klokken 8-9 stykker om aftenen for at følge med lige i øjeblikket i hvert fald. Så jo, det går fantastisk. Svendborg har taget rigtig fint imod dig, Scooter Martin. Men nu hedder du Scooter Martin, men det er jo meget mere end det. Det er jo også, som vi hørte før, du sætter cykler og løbehjuler, og der er en masse ting, man kan få. Men så er der også hele servicedelen, og det er jo de af os, der allerede har en scooter. Det er jo ret interessant det her med, at du kan lave alt, ikke? Ah, ikke alt, men... Ej, jeg ved godt, nu skal du sætte i en forbehold. Det ved jeg, du kan. Gruppe, ja. Der vil vi sige, det kan vi. Altså, vi lægger meget vægt på vores service. Jeg har det sådan, hos mig skal mine kunder føle, at vi får god behandling, og deres knaller bliver godt varetaget. Eller cykel, eller løbehjul, eller barnevogn, eller hvad det nu kan være. Så for mig er det vigtigst, at servicen er i højsædet, og så er det ikke så vigtigt, at... Hvad der ellers er ud over det. Men en af de ting, tænker jeg, der vil også gøre det der med, at det er sjovt at hjælpe folk, det er, at altså, ens transportmiddel, det er jo ens følgesvend, så det er vel også sådan, altså, når du kan redde en scooter, hvor nogen tænker, det kan være, den skulle være, så vi giver den, det gør du for mig for et år siden, vi giver den lige en overhaling, og så skal du se, så næsten som ny igen. Det er jo også, man bliver jo glad som kunde, ikke? Jo, altså det er jo det dejlige ved at gøre kunder tilfredse og glade. Det er jo, at dem, der har et køretøj, de bruger det selvfølgelig også, og er afhængige af det her køretøj. Og det har vi også sat os i mente. Så vi har altid et lånekøretøj. Hvis kunden er meget afhængig af at have et andet køretøj i låneperioden, så har vi enten et lånecykel, eller en låneknallert, eller en låneskuter. Ikke kabinescooter, for det har jeg simpelthen ikke råd til, men alle de andre, der har vi lånekøretøjer til. Og når vi taler om, hvad du gør der i, så er det jo som regel to- og trehjulede køretøjer. Men en enkelt undtagelse, det er, at man kan faktisk også få bildæk hos Scooter Martin på Mellemvejsvej, ikke? Jo, altså, jeg spurgte mine kunder for mange år siden, om de ville støtte mig, hvis jeg nu købte sådan nogle dyre dækmaskiner, og det har de jo stort set næsten alle sammen sagt ja til. Så jeg spørger mine kunder, det er ikke noget, vi annoncerer andet lige her, fordi at det, jeg er ikke interesseret i at være en dækoperatør som så, men da man køber nogle dyre maskiner, så vil man selvfølgelig også gerne have pengene hjem igen, så den måde, man kan gøre det på, det er at sende nogle dæk. Og der har jeg så spurgt mine kunder til knaller og cykler om de så vil støtte mig med at købe dæk til deres bil også hos mig, og det kan vi selvfølgelig også honorere. Her til sidst, der er jo en masse ting, kan man høre, der er gang i. Hvis du selv sådan lige skal tage en tur op i helikopteren og se ud, altså hvor går det hen af? Er det eldrevne køretøjer, det sigter mod lige nu? Helt sikkert.
Altså, der er ingen tvivl. Altså, jeg er selv kæmpe stor tilhænger af de eldrevne køretøjer af flere grunde. Det er billigere for kunden i økonomi. Det er mere miljørigtigt. Det er langt nemmere for os som mekanikere at holde ved lige, fordi der er stort set ikke ret meget, der går i stykker på dem, andet end batterier og bremseklodser og små ting. Det er ikke ligesom en mekanisk del, fordi elmotorerne på de forskellige køretøjer, de er børsteløse, og de kører bare, og de kører bare, og de kører bare, og de går stort set aldrig i stykker. Så det er hovedsageligt mest batterier, fordi det er en sliddel, og det er bremseklodser. Det er faktisk det, vi skifter mest. Og du kan altså selv se det store udvalg og høre meget mere om Møde Scooter Martin. Det er fremover på Mølmarksvej 159. Tak for besøget, og så skal du hjem og passe butikken. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.